Stjerner, nu er vi samlet her den her 8. april til en indvielse af ungdomshuset. Hvad er det for en dag? Er det en speciel dag i dag for dig? Det er en fantastisk dag. Det er jo en festdag, som du kan høre. Er der gang i huset og en masse glade unge mennesker, som giver den gas. Og man kan sige, det er jo også en dag, hvor man tænker tilbage og tænker på alle de udfordringer, der har været i det her projekt, som der jo er hver gang, man begynder at rode sin gamle hus her på en gård, der har været brugt til alle mulige mærkelige ting, industriting gennem årene. Så det er fantastisk. Det er en fantastisk dag. Hvad forventer du af huset her, og hvad håber du på, det bliver? Jeg vil sige, jeg håber på, at det bliver et sted, hvor de unge formår at give plads til, at idéerne udvikler sig, og at det ikke bare bliver en lukket fest, men det bliver et sted, hvor mange unge har lyst til at komme og udvikle huset langsomt i fællesskab. Tak skal du have.